Det har betydet ekstremt meget for mig i hvert fald at få Sunny som Sanna til at spille hovedrollen af en meget, meget populær sag, fordi vi lytter til Tupac. Det gør jeg i hvert fald, så det er jo definitionen af det. Det var allerede det, jeg faktisk bare, hvis Ogen hørte Tupac, så præcis. Er det nok til at fortælle om os. Ja. Noget af det vigtigste for mig i hvert fald i serien, det der med at sætte det der tabu op med at have en muslimsk pige, som med tørklæde, der bliver forelsket i en ikke-muslim. Fordi det er så relevant, ikke? Altså, hvor stor er chancen for, at en muslimsk pige bliver forelsket i en ikke-muslimsk fyr? Den er altså rigtig stor. Den er stor, men altså, kærlighed er kærlighed. Men det er jo det, kærlighed er kærlighed, og det var derfor, jeg synes, det var vigtigt, at det kom frem, at du ved, kærlighed er kærlighed, fordi for eksempel, du var mine forældre. Kærlighed er ikke bare kærlighed. Kærlighed er kærlighed med en muslim. Altså i forhold til din religion i familie, vil du ikke tænke på det? Jeg vil tænke på min religion først, i stedet for min familie faktisk. Jeg er mere, det er mere, hvad der er mellem mig og Gud, end der er mellem mig og min mor. Altså jeg kan ikke lade være med at tænke over Sannas dilemma i forhold til at være sammen med ham, om han, i forhold til altså, religiøse årsager, ikke? Om han er muslim eller ikke muslim. At jeg har oplevet rigtig mange piger stå i det dilemma. Selvfølgelig. Hvor svært det har været. Mit problem, det var mine forældre. Ligesom Sannas mor, du ved, hun fik det til at lyde som om, du ved, du er ung, du må gerne se lidt med ham, men i sidste ende, så er det jo kamp, du skal være sammen, du finder jo en muslim. Ej, det, du ved, da hun sagde det, jeg fik ordentligt ondt i mit hjerte, fordi det var bare præcis det, min mor nok ville sige til mig. Og ved, hvad skal man gøre der, altså? Det var rigtig rart, at hendes mor, du ved, hun forholdt sig til det, altså uden at gå fuldstændig baseret. Jeg havde rigtig mange samtaler med min mor om, så var der ham her, jeg kunne lide. Men jeg vidste også godt, hvordan jeg fortalte min mor det. Ja, selvfølgelig. Man pakkede den ind i sådan, han kunne lide mig. Eller der var sådan, der var en, der skrev til mig. Ja. Og, du ved, fordi jeg vidste også godt, kvæg og andre erfaringer tidligere, at min mor skulle endelig ikke få det at vide udefra. Nej. Min mor skulle på ingen måde få at vide af nogen som helst ude, at nu havde de set hendes datter med nogen, eller nu havde hun et eller andet. Og det var ekstremt vigtigt for mig at fortælle min mor, at jeg havde drenge venner, og så er der alt det andet. Ja. Ja. For det var vigtigt for mig, at hvis min bror, eller min søster, eller min mor, eller nogen så mig ude, så vidste de udmærket godt, at hvad det var for en relation der var mellem de mennesker, ikke? Jeg har aldrig tænkt, at min mor ville kunne reagere sådan, ligesom hendes mor, men det var rigtig rart at se en mor, der reagerede. Muslimske kvinder på vores alder, altså vi take over the world, altså. Præcis. Jeg kan godt lide den der, at hun viser den stærke side af os, fordi vi er virkelig selvstændige, og vi er også blevet tvunget til det, fordi du ved, nogle gange hele tiden skal skulle sige fra, ikke? Du ved, det gør også bare, at vi bliver lidt hårdere, eller sådan, du ved, gode til ligesom at stå ved os selv, ikke? Altså, nu så man også med Yusuf. Godt være, at han ikke var muslim, men han havde jo gode værdier. Altså, sådan, han fremstår som et godt menneske, har sympati med andre, er der for sine venner, behandler Zana rigtig godt. Altså sådan, det kommer også an på meget, hvordan personen er. Ilias siger jo også det der med, Yusuf, han er den, der mest er muslim af os alle sammen. Lige præcis. Fordi han er så god, som han er. Det synes jeg også er et rigtig godt eksempel på, at den der godhed, der kommer til udtryk hos Yusuf, den spiller sådan mest ind. Og ikke at han siger, at han ikke er muslim, men mere det der med, at han er et godt menneske. Lige præcis. Også det der med, at der også sættes ligesom fokus på det der med, du kan godt have en eller anden religion, eller ikke være religiøs, men det definerer dig jo ikke, om du er et godt eller dårligt menneske. Mm. Det er jo ligesom dig selv, der ligesom skal bygge de værdier, og hvordan du behandler andre mennesker, taler til andre mennesker.